Mikkel Kirkeskov, velkommen til OB og velkommen til Ådal. Du skrev under på en 3-årig kontrakt i går og har første træning her i dag i Ådalen. Hvordan er det at være på plads her i OB? Jamen, det er dejligt. Det er dejligt, at det endelig kunne blive offentliggjort, og jeg kunne komme over og møde truppen og menneskerne omkring. Jeg glæder mig til at komme i gang, og jeg har fået en god modtagelse herovre, så jeg tror, det bliver super. Hvordan har de sidste 48 timer været for dig i forhold til, inden det her faldt på plads? Ja, det har været lidt turbulent, men jeg var ikke i tvivl, da jeg hørte, at AGF var blevet enig med OB, så vidste jeg godt, at det var en chance, jeg skulle tage, og jeg var klar til at komme videre i systemet og tage et skridt op, og det ser OB som en god mulighed og et godt hold. Du kommer fra en traditionsrig klub AGF og til OB, som også er en gammel og stor traditionsrig klub. Hvordan ser du det skifte? Jamen det glæder jeg mig meget til. Jeg synes, at OB er en stor klub, og jeg synes, at jeg har et rigtig godt hold, og jeg glæder mig til at spille sammen med alle de gode spillere her, og kunne bidrage med det, jeg kan. Så det ser jeg utrolig meget frem til. Selvfølgelig er det lidt underligt at skifte fra Aarhus. Jeg har altid boet i Aarhus og kommer fra Aarhus, men jeg glæder mig rigtig meget til at komme i gang her i Odense. Hvad er det for en spiller nu? Du er venstreback som type, men hvad er det for en venstreback, vi OB får at se? Jeg er duelstærk, løbestærk, kan godt lide at komme med frem og lave nogle indlæg, og så er jeg god til at stå defensivt, synes jeg selv. Nu er det gået stærkt, men OB spiller allerede igen lørdag mod OB. Hvis du skulle få chancen der, hvordan ser du så dine muligheder der? Hvis jeg skulle få chancen, så er jeg selvfølgelig klar, og jeg håber, at jeg starter ind, og at jeg kan hjælpe holdet på bedst mulig måde. Super. Og du har først træning her om lidt, Mikkel. Hvordan er det at komme ind i et nyt omklædningsrum efter at have været så mange år i AGF, som du snakker om, og så møde en ny holdkammerat? Ja, det er selvfølgelig lidt mærkeligt at skulle køre turen herover til Odense, men det har været rart at komme ind i omklædningsrummet. Folk har taget godt imod mig og kommet hen og snakket med mig, og det har faktisk været rart. Mikkel, hvad er dine forventninger til den OB-tid, de kommende 3 år, du går imod nu? Jamen det er, at vi kan kravle længere op i tabellen, end vi er nu, og at jeg kan hjælpe holdet med at spille endnu bedre fodbold og lukke færre mål ind og bidrage med det jeg kan, og så forhåbentlig så kan vi etablere os i toppen.